Det gør ingenting, Naps. Og jeps, man arbejder altid bedst i et rent køkken. Og nu til maden. Ah, her er nogle ingredienser, jeg kan genkende. Sufflerblade, rodpasta, nerfbøf, ah, la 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 la. Jeg kan ikke høre noget. Og, Kai, vil du række mig din blå frugt? Selvfølgelig. Værsgo. Mange tak. Og hvad er det? Underligt. Der står ikke noget om æg i opskriften. Jeg har ikke bestilt dem her. Se, det her æg er udklækket. Hvad var det? Hvad er der sket? Poteaftryk. Et æg, der er udklækket. Jeg tror, der er et slags væsen på færre her. Atus, hvad jeg sagde. Du har ret, Nops. Hvad det end er, så må vi altså se at få det ud af mit køkken. Alt skal være perfekt, når Gilly kommer. Den ordner vi, Hap. Du har ret, Nops. Hvad end det er, så kan det godt lide saft. Vi kan godt bruge mere saft til at fange væsenet. Vi skal kun bruge en lille smule. Jeg har masser. Bare skynd jer. Og gris nu ikke. Jeg skal altså tilbage til madlavningen. Okay, den her friske saft burde fange væsenets opmærksomhed. Vi lukker den frem, og så fanger vi det. Godt, vi gemmer os. Er du okay deroppe, Nops? Ja! Jeg kan høre det. Hold dig klar, Nops. Nu, Nops! Godt klaret, Nops! Ja, her! Hej med dig, lille ven. Fanget! Den må være sulten. Jeg har aldrig set et væsen som det i min væsenguide. Men når et dyr udklækkes, plejer de at skulle have mad som det første. Det må ikke få min mad! Men Hap, jedier hjælper alle levende ting. Og små irriterende sultne væsener. Hvis den er sulten, synes jeg, at vi skal fodre den. Ja, ja, i fod. Men Gillys livret? Nej, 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 nej. Jeg kan ikke risikere, at noget går galt. Hey! Fanget din lille slubbert. Jeg beder Muxa om at hente den tingest og de andre æg lige med det samme. Godt. Hvor stillede jeg æggebakken? Åh, nej. Alle æggene er udklækket! Åh, nej, nej, nej! Ikke mine kunder! Det lyder ikke så godt. Hvad er det der? Hvordan? Nå, se lige de små størrelser. Hey, kom tilbage! Jeg har ikke tid til det her. Gilly kommer lige om lidt, og jeg har ikke lavet mad endnu. Åh, nej, nej! Vi ordner det, Hap. Mens du laver maden, så fanger vi dem alle sammen. Uden at grise. Husk det nu. Uden at grise. Mange tak. Skyld dig, skyld dig. Den er vej. Hvad er der nu, der kan? Jeg forsøger at hjælpe dig, men du bliver nødt til at komme ned. Ikke sådan der! Hvad er det her? Det beklager jeg. Nu skal jeg komme med en ny. Ellers tak, Hap. Jeg går nu. Nej. Ja. Det var da utroligt. Men jeg beder jer. I må ikke gå. Hvad blev der uden at grise? Vi forsøgte, Hap, men de her er meget sultne. Ja, de er babyer. De kan ikke gøre for det, hvis bare vi giver dem mad. Den er ikke til jer! Den er til min ven. Jeg fodrer ikke de der bedårende små monstre! De har allerede spist mere end nok af min mad. Er det du så? Jeg tror, de kan lukke mere mad ud på markedspladsen. De laver et kæmpe rod! Vi må stanse dem! Bare tag det roligt. Hap, vi ordner det her, mens du laver maden.
Abonner for at finde flere videoer og se Disney Junior for dine yndlingsserier.